Yes, så kører vi. Analyse af tv-nyhed. Sexmobning af Andreas og Anna. Spiben. Hvad fortælles der? I Spiben fortælles der om, hvad sexmobning er, og at det er et alvorligt problem i folkeskolen. Speakeren henviser til en undersøgelse af 7. til 9. klasse, der viser, at ca. 70% har været udsat for sexmobning. Der bliver lige inden overgang til videoindslaget nævnt, at sexmobning kan have alvorlige konsekvenser for ofrene. Hvilken vinkling for historien? Da det allerede i Spiben bliver nævnt, at sexmobning er meget alvorligt generelt, og for de ofre det rammer, altså de vinkler sexmobning til dårligt og alvorligt. Hvilke nyhedskriterier fokuseres der på? Vi synes ikke ligefrem, at det er tydeligt at tyde, hvilke nyhedskriterier, der indgår i tv-nyheden. Vi mener dog, at der i tv-nyheden indgår de to kriterier, væsentlighed og identifikation. Væsentlighed indgår, fordi begivenheden har betydning og interesse for modtageren. Det kan være, at du er en forælder til et barn, der går i folkeskolen, som derfor har stor risiko for at blive udsat for sexmobning. Identifikation indgår, fordi det fremkalder følelser hos modtageren. Det kan være, at du selv eller en af dine nærmeste er blevet udsat for sexmobning. På den måde kan nyhedsindslaget skabe stærke følelser hos dig. Bruges der farvede ord? Vi mener ikke, at speakeren i Spiben benytter sig af farvede ord. Godt. Rapportagen / den episke fremstilling. Gengiv historien kort. I videodelen af hele sexmobningsforløbet følger vi 4. 9. klasses piger, der går på seminarieskolen i Aalborg. De snakker og fortæller om, hvordan de selv har oplevet sexmobning på deres skole. I et interview udtaler en ekspert sig, Dorte Rasmussen fra Mok og Mobbeland, sig om, hvordan de unge går meget op i deres udseende, og hvordan sexmobning derfor kan ramme ofrene ekstra hårdt og blive siddende meget længe. Hvordan fortælles historien? Billedbeskæring. Billedbeskæring er halvtotal, når pigerne taler ved bordet. Den er total, når der filmes i klassen for at skabe overblik. Billedbeskæringen er nær, når der interviews. Kameraføring. I alle interviews er kameraet holdt med stativ. Når der filmes rundt på pigerne, mens de snakker, er kameraet i fri hånd. Klipning. I overgang mellem filming af klassen til interviewet med Dorte Rasmussen er der episk klipning. Det vil sige, at lyden skifter inden billedet, så vi får en mere glidende overgang. Der er krydsklip, når vi ser de 4 piger tale sammen over bordet. Det vil sige, at man skifter rundt mellem pigernes ansigter, mens de taler. Lyd. Som sagt skifter lydsporet i interviewet med Dorte Rasmussen over til et andet lydspor, før billedet gør. Grafik, tegninger og fotos. Som sagt skifter lydsporet. Vi kunne ikke finde noget grafisk eller nogen fotos i videodelen, men i Spiben bliver der vist et billede af en trist pige og en liste med punkter over, hvad sexmobning er. Yes. Hvordan påvirker det filmiske vores opfattelse af nyheden? Vi mener, at det er klart bedre med et videoindslag end bare en, der taler med nogle billeder som baggrund. I videoindslaget får man meget mere af folks udtryk og attitude, hvilket en speaker ikke kan eller har tid til at beskrive. Vi kan sætte os bedre ind i situationen, når man får ansigter på. Er sproget farvet? Vi kunne ikke finde noget farvet sprog i videoindslaget. Yes. De journalistiske virkemidler. Interviews. I videoindslaget bliver antimobbekonsulenten Dorte Rasmussen interviewet. De 4. 9. klasses piger fra Aalborg Seminarieskole bliver filmet i deres diskussion og udtalelser om sexmobning. Trivselspersonen Lisbeth Frederiksen bliver også interviewet. Hvilken forbindelse har de til sagen? Dorte Rasmussen er en ekspert på området og er derfor relevant for emnet. Pigerne selv er folkeskoleelever, som har oplevet sexmobning tæt på. Derfor er de øjenvidner til emnet. Lisbeth Frederiksen er trivselsperson på skolen. Da hun jo snakker med eleverne, har hun indblik og forståelse for emnet. Hvilke slags interviews er der tale om? Alle interviews er modspil. De går alle imod sexmobning. Ingen taler for det eller siger noget positivt om det. Bliver alle parter i sagen hørt? Nej, vi hører ikke fra mobberne, kun fra mobbeofre og andre derimod. Forholder journalisten sig objektivt til sagen? Ja, journalisten siger ikke sin egen mening på noget tidspunkt. Yes. Spaben. Hvordan afsluttes nyheden? Nyheden afsluttes med endnu en undersøgelse, der viser, at sexmobning typisk starter fra 4. til 6. klasse. Lægges der nye vinkler på til sidst? Nej, hun nævner kun resultatet af den anden undersøgelse. Yes. Så er vi done.